God dag, mit navn er Adam Sund, og velkommen til denne videogennemgang af et portrætbillede, jeg har taget af kunstneren Kasper Købke. Billedet blev taget i forbindelse med noget pressemateriale, han skulle bruge til en artikel, og vi lånte et stort atelier, hvor vi kunne få lov til at udstille hans billeder og lave de her billeder, eller de her fotos af ham. Og her der har vi det færdige billede, og her der har vi det billede, der kom ud af kameraet. Jeg vil gerne gennemgå redigeringen skridt for skridt, så I kan se, hvordan vi er nået frem til det resultat, som originalen, eller undskyld, det færdige resultat, er blevet til. Hvad end tro, der starter jeg med at lave et tomt lag, hvor I er kloner. I kan se her, at jeg bruger det til at gå ind og klone små urenheder væk. Ikke meget. Efterfølgende har jeg lavet et Paint with Light lag, som jeg også har nævnt i tidligere tutorials. Kort sagt er det et tomt lag sat til overlay. Og med en hvid eller en sort pensel har jeg mulighed med et flow omkring 5% at male højlys. Og den går ind og fungerer på samme måde som Dodge og Burn. Og det går ind og gør de steder, der allerede er en lille smule højlys. Blandt andet i håret, på kindbenene og fingrene og lidt i halsen. Så laver jeg min yndlings genvej kontrol alt shift E for at samle hele billedet op over de andre lag. Laver en duplikat med kontrol J. Og har stadig mit safety lag hernede, og så går jeg ind og redigerer på duplikaten. Der har jeg lavet sharpen, som I kan se her, og masket det således, at det kun er i håret, skæg og ansigtet, at der er blevet lavet sharpen her med smart sharpen. Og normalt der vil jeg ikke bruge sharpen i huden, da det netop går ind og fremhæver strukturen og gør det en lille smule grovere, men det er et portræt af en mand. Så vælger jeg at bibeholde det, da jeg godt kan lide den lidt ekstra grove struktur i huden. Herefter har jeg tilføjet et kontrast curveslag med den blide S-bue. Og når man øger kontrasten, så øger man også farvemætningen, så det har jeg været inde og kompensere for ved at lave et vibrance-lag, hvor jeg har sænket saturation og øget vibrance en lille smule, så der er stadig en lille smule liv i det. Så går vi til kontrol alt shift E igen. Lave Shadow Highlight på det her. Shadow Highlight laver man altså ved at gå op i Image, Adjustments og Shadow Highlights. Den starter automatisk med at øge Amount på Shadows, det vil sige, at den gør de mørke toner lysere. Og hernede i Highlights kan man gå ind og gøre de lyse toner mørkere. Det jeg plejer at gøre, det er at sænke Tonal Width, det er altså hvor meget af de mørke områder, der skal påvirkes. Så hvis den er helt nede i bunden, så er det kun de allermørkeste toner, der bliver påvirket. Jeg plejer at placere den et sted mellem 10-20 stykker, og så øger mount her. Så der altså kan I se, at det er kun hår, der bliver påvirket. Nu overdriver jeg lige her. Ctrl Alt Shift igen. Her har jeg lavet et high pass lag, eller i hvert fald noget, der minder rigtig meget om det, til at øge noget sharpness i nogle udvalgte områder, igen på håret, øjnene og skægget sig, og så omkring hans fingre, så de også kommer til at stå ekstra meget frem. Jeg har masket ud, så det kun er de ting, der bliver påvirket. Og afslutningsvis har jeg lavet et curveslag, gjort mørkere, således at jeg kan få gjort baggrunden lidt mørkere og få rammet vores motiv meget bedre ind. Så vi er altså gået fra et billede, der ser sådan her ud, til det her. Tak fordi I kiggede med. I kan som altid finde mere information inde på adamsundfoto.com/blog, hvor der både er guides, tutorials og links til utrolig mange spændende ting. Skriv endelig, hvis der er noget.